tropper ind i huset, og som du kan høre, det er meget mediebevidste unge mennesker. Bare kom ind! Kom ind! Vi er bare Det er næste, der løber bliver slået i gården! Vi er jo ikke soldater eller sådan noget. Vi er ninjaer. Vi vil enormt gerne være ninjaer. Vi bliver nødt til at prøve at gøre, hvad vi kan, for at de ikke kaster gas. Så må vi spille. Rigtig svært ved sådan folk, der dør, for eksempel. Hold kæft, mand. Mennesker, der dør. Altså, det synes jeg godt nok alligevel er svært at sluge. Al den vrede, man har, den lukker man ud mod politiet, som slet ikke er dem, man egentlig er vred på. Vi er nødt til at forholde os til, at de her hus var bare aldrig nogensinde blevet til noget, hvis det ikke havde været for den kamp.